Skal jeg sige det nu? Fuck, Vi vil lave specialsofaer, når læreren ikke er her. Nu laver han nogle brikker. Han laver en trekant. Så går han op, og så vil han få skyde den. Nej, det vil han ikke. Han vil dreje den. Og han vil dreje den 25 grader 50 gange. Og så kommer han til at se rigtig godt ud til sidst. Hvor fanden kommer man hen der? Se. Skriver han 2, 5 eller 7. Det kommer han også. Og så Det gør han fortsætter han. ikke. Det gør han ikke alligevel. Han fortryder det lige. Nej. Nej. Sådan der. Sådan der. Og så Så gør, prøver vi igen. gør han det lige en gang til. Med uret. Og så bruger vi 10 i stedet. Eller 5. Nej. Jeg siger til dig, at du skal bruge 10 og ikke 5. Okay, vi starter lige helt forfra. Hæng på. Han fortsætter. Hvor fanden han fik det? Hvad fanden skete der nu? Nå, vi prøver igen. Vi laver en trekant. Sådan ikke særlig stor. Alligevel lidt stor. Alligevel. Sætter et punkt. Lige hvor det passer dig. Og så går han op og drejer. Drejer du det? Med hvor mange grader? Hvor fanden hvad var det gjorde sidst? Var det 12 grader? 20. 20 grader. Jeps. Og det gør han i en hel masse gange. Gør han det indtil han er træt. 20 det går op i, så vi skulle ikke gøre det med 20. Det var sådan. Han gør det igen. Igen og igen. Og Igen. En gang til. Og så ser det godt ud. færdig. Jeg ved ikke. Nej, jeg ikke. Mig i røven. Vi er færdige alligevel. Nej, vi er. Okay. Og så Så kan du tager lege. vi punktet ind i midten, og så ser det smukt ud, når du gør sådan der. Se så. Så kan du lave en... ja, jeg ved sgu ikke, hvad det er. Men det ser meget godt ud. Prøv at gøre det stærkere. En stjerne uden stjerner. Hurtigere. Det ser faktisk rimelig okay ud. Du kan også vilje gøre trekanter mindre, så bliver det endnu flottere. Ja, vi gør sådan her. Og det Og så var siger vi tak. så alt fra os. Tusind tak.